Hej, vi skal lave et trick med de her kort. Ganske normalt kort. Ja, ellers er det også jeg beder om at sige stop. Stop. Det er godt. I skal kigge på det her kort og huske det. Sidste gang gik det galt, fordi publikum ikke kunne huske, det var kløtræ. Det vil jeg bede om. Så lægger vi det ned her, og så siger vi 1, 2, 3 bunker. Kløtræ ligger nederst her. Den ligger vi i midten. Så går vi sådan her. Og så ligger kløtræ øverst her. Ja. Så har vi et andet trick, der hedder synsbedrag, hvor I kan se her. Der er det forskellige kort. Og her. Der er det kløtræ. Ja. Og så har jeg med i dag et par ringe og dåser her. De er tomme, og ja, de er stadig tomme. Den her ring gør forskellen. Se her. Så er den der. Og så er den væk her. Så er det væk. Og så er det fremme. Hvad for en ligger den i? Og den anden. Der er den også væk. Det var alt for i dag.